vigtigt signal, især fordi at Frankrig har en lidt speciel rolle i NATO, i og med at de indgår direkte i kommandostrukturen. Man skal også tænke på, at det kan virke dæmpende i forhold til den her nord-syd-krise, som der har været talt meget om inden for NATO-organisationen. Så det er klart et vigtigt signal. Det giver også, tror jeg, Frankrig et godt ry og noget goodwill i forhold til USA, som Sarkozy jo også har spillet ud med tidligere. Det har været et stort emne på det her topmøde, hvem der vil bidrage med soldater hvorhenne i landet og sådan noget. Er det her nok til ligesom at være det kit, kan man sige, som NATO-alliancen til at holde sammen på? Det er i hvert fald en væsentlig del af det, og der er ingen tvivl om, at kanadier vil se det franske tilbud som velkommen. De har bedt om 1000, de har fået 700, men det er et godt skridt på vejen, og alt andet kan man sige, de traditioner, Canada og Frankrig har sammen, så burde det give, kan man sige, grundlag for at gå tilbage igen, og enhedspolitisk måske få opbakning til at fortsætte missionen. Danmark er jo så et af de lande, som i lighed med Canada har sagt, nu er der altså nogle flere NATO-lande, som meget gerne må sende lidt flere tropper til det sydlige Afghanistan. Altså, hvorfor er det med militærordene så vigtigt at få så mange tropper ned i Syd-Afghanistan? Jamen, det hænger sammen med, at i øjeblikket der er Taliban presset, og det er nu, at NATO har mulighed for at generere noget succes. Men det kræver altså, at der er masser af soldater på jorden. Man kan ikke erstatte mulighed for at besidde den fyldte og skæbnefyldte sikkerhed på jorden og teknik. Og derfor skal vi have flere soldater med. Men det er bydende nødvendigt, at der kommer flere dernede, fordi ellers er missionen meget vanskelig og meget farlig. Afghanistan er jo et stort land, og terrænet der i sydlige Afghanistan er meget svært at operere i. Derfor kræver det forholdsvis flere soldater end mange andre områder. Vi må se, om dagens åbning fra Frankrig bringer det hele til sammen. Tak skal du have, Nikolaj Møller. Vi skal hjem igen. Det er blevet sværere at prutte prisen i bunden, når man skal købe ejerlejlighed i storebyerne. Antallet af lejligheder til salg er nemlig faldet drastisk i takt med prisen det seneste halve år. I juni sidste år, der var der 7.208 lejligheder til salg i København og Aarhus, og det er nu faldet med 25% til 359 den 1. februar i år.